Jeg står her og venter på bussen. Det er fordi Jensen har ringet og inviteret til fødselsdagskaffe. Og jeg sagde, at jeg ville komme med den første bus. Jensen er en dejlig mand. Han er en med fut i. Og så er han den bedste på vores madlavningskursus, vi går på sammen. Især hans kringle. Den er mums. Så den glæder jeg mig til, mens jeg venter på bussen. Jensen er en heldig kartoffel. Han kan få lov at bo hjemme hos sig selv. I gåafstand til alting. Det gælder om at holde sig i gang, siger han. Og jeg skal lige love for, der er gang i ham. Det er lige så jeg bliver helt varm af at tænke på ham, mens jeg venter på bussen. Jeg har altid ventet på bussen. Siden jeg var en lille pige på 8 år, har jeg pænt stået og ventet på linje 3, når jeg skulle ind til byen. Det var ikke så tit. Mor havde lidt svært ved at finde de 15 øre, det kostede dengang. Det er jo lidt pudsigt at tænke på, at dengang kunne man næsten ikke finde råd. Og i dag er det ofte gratis. Det tænker jeg tit på, mens jeg venter på bussen. Der er sket meget i de 79 år, jeg har ventet på bussen. Byen har vokset så stor, og den vokser stadig. Jeg har læst, at man nu vil lade folk bo nede på havnen. Og man graver op og bygger om. Så er der nok også nogen, der kommer til at vente på bussen. Der er sket meget på hjemmet, hvor jeg bor. Personalet er blevet så søde til at komme med kaffe og varmt tøj, så man ikke fryser, mens man venter på bussen. Ja, de kommer også med frokost, så man ikke bliver sulten, mens man venter på bussen. Når jeg sådan står og tænker på alle de gange, hvor jeg har ventet på sporvognen. Jeg tænker tit tilbage på oktober 71, da jeg ventede på sporvognen. Der var der ingen, der kom med kaffe og varmt tøj, så det var en kold tid at vente i. Jeg har læst i Stiftstidende, at man nu graver op på Randersvej for at lægge spor ned. Så varer det nok ikke længe, før man igen kan vente på sporvognen. Og mens de graver, så er der nok også nogen, der venter på bussen. Nå, er det allerede ved den tid? Ja, så gik den dag med at vente på linje 3. Men i morgen, så kommer linje 5. Helt sikkert. Det synes jeg.